Hvad så? Anbefx her, og velkommen tilbage til en anden video, og velkommen til en regnfuld dag i Tyskland. Velkommen til Train Simulator, og velkommen tilbage egentlig, fordi det er noget tid siden, jeg har lavet en ordentlig video på min kanal. Jeg har streamet lidt her og der, men jeg har været syg i rigtig lang tid, og jeg har haft rigtig mange skolerelaterede ting og sådan noget, jeg skulle have taget mig af. Så jeg har først fået klar til at lave en ordentlig video igen nu, og det er selvfølgelig ærgerligt, men jeg tænkte, jeg vil starte ud med at lave en lille video, hvor jeg kan sidde og snakke rigtig meget til jer. Og hold op, der er mange mennesker. Og ligesom sidde og hygge mig lidt og interagere med jer derude. Og jeg tænker, jeg vil starte med webcam på her, så I kan se, hvad det er, jeg laver. Det er skideskægt. Og så tænker jeg, at vi skal spille et nyt spil. Det her, det er... det er ikke rigtig Train Simulator. Det er noget, der hedder Train Sim World. Det er noget, jeg har optaget før, men det er rigtig lang tid siden. Og det er faktisk et rigtig fedt spil. Og det er Train Simulator, men mere realistisk, du kan se her. Lige nu der går vi her i Tyskland. Det her, det er det tyske S-tog i Leipzig. Og jeg har ikke været i Leipzig, men det kunne da være en gang, jeg kommer til Leipzig, så ved jeg, at der er et S-tog. Interessant. jeg vil prøve at... nu vil jeg prøve at gå ombord på toget her, så I kan se. Det her, det er næste generation af Train Simulator. Til det med, at jeg kender det. Det er sådan lidt mere realistisk. Du kan jo, som du kan se, at du kan gå rundt i toget, du kan sætte dig ned i passagersæderne, du kan tage med de andre tog, og du kan selvfølgelig køre togene også. Der er jo, vi skal jo ind og køre toget lidt, og vi kan gå rundt her og se. Det er fantastisk. Vi skal faktisk igennem første klasse her. Det ligner lidt det der Riva-tog, faktisk. Det er rigtig fascinerende. Hvis I synes, det her det kunne blive en fremtidig serie på min kanal, så giv det endelig et like, og husk at gå ind og kommentere, I synes, det kunne være en fed serie. Fordi at jeg vil da helt sikkert overveje at jeg vil da helt sikkert overveje at optage det, hvis det er at I synes det er noget I gerne vil se. Så det bliver spændende. Lad os lige åbne dørene for folk og lade folk komme ombord. Så velkommen til cabin. Jeg kan lige prøve at gå ind. Vi har næsten 150% batteriniveau, I kan se på den der skærm deroppe. Jeg kan lige lukke dørene her efter, hvis det er gjort. Okay, super. Jeg går lige ud her. Så vi er faktisk parat. Jeg vil lige prøve at starte min vinduesvisker, og det gør jeg lige her. Nu er vi 5. Vi stiller os ordentligt. Bare at være på 3. Okay. Og så åbner vi lige døren i venstre side. Og så venter vi. Så tager vi lige passageren ombord her. Jeg kan lige prøve at gå et stykke ud og se, om der er nogen, der går ombord. Nu kommer der et andet tog derovre. Fedt. Og jeg har optaget noget på min kanal, og det er ved at være noget tid siden, men... jeg vil rigtig gerne lave det til en bedre serie, hvis det er, I synes, at det kunne være interessant at se. Så vi venter lige på, at vi låter passagerer på toget, så lad os lige forberede mens, så vi sætter reverseren til fremadrettet position. Vi sørger for, at masterkeyen den er on, og det er den. Bum. Jeg kan lige prøve at gå den ned, for at sikre mig den on, fordi det er rigtig vigtigt, den er on. Vi tjekker alt det ned. Håndbremsen, den er... nu skal vi se her. Sådan der. Nu er den i hvert fald løst land, den der håndbremse. Og der står der, at om 404 meter, der kommer der et nyt fartgrænse på 120 km/t. Fint. Jeg har også lavet rigtig mange af de her hjælpemetoder af, og sådan noget, fordi jeg ved godt, hvad man gør. Så, men normalt er der rigtig mange flere. Lige tude lidt i hånden. Yes. Så lukker vi døren. Bum. Og så kan vi køre, fordi så skal vi være ved... Peter Stroda kl. 10.50, og lige nu er der klokken 10.46. Vi har faktisk 6 km, så lad os komme i gang. Sæt af her, kan vi se. Det er en meget, meget mørk og regnfuld dag, må man sige. Oh yes. Så kører vi. Og der er jo sket en hel del. Jeg har jo lavet en masse livestream og sådan nogle ting på min kanal her. I den tid, hvor at hvor jeg ikke rigtig har tid til at lave ordentlige videoer, men nu skulle jeg gerne komme tilbage og begynde at lave nogle ordentlige videoer igen. Det håber jeg helt sikkert, jeg gør. Og jeg vil gerne vide, hvad det er, jeg gerne vil se. Jeg vil gerne bringe mine anmeldelsesvideoer tilbage og noget Train Simulator, men det har jeg lige noget at snakke om lidt med det Train Simulator der. Og så vil jeg rigtig gerne begynde at scripte lidt igen. Jeg havde tænkt på det. 130, det kan det her tog, det er slet ikke træk. Nå, vi kører ellers bare ud af. Udmærket. Hvad hedder det? Mit Train Simulator, efter det opdateret til... efter at mit Train Simulator valgte at opdatere til Train Simulator 2018, så er der simpelthen sket en fejl i spillet, som
gør det praktisk talt umuligt at anstille mods. Det kan jeg slet ikke finde ud af. Og det gør også, at jeg cancellerer de der danske baner og dem, der normalt sidder og spiller i. Så det gør, at jeg har været nødt til at finde nogle alternativer. Enten spiller vi Sjønsimlet eller på nogle andre maps, der ikke er fra Danmark. Eller så spiller vi det her, som er lidt mere realistisk. Måske også den sidste ende lidt sjovere. Jeg ved det ikke. Altså, det kunne jo være, altså, det kunne jo helt sikkert være, være sjovt at prøve at lave noget nyt. Men jeg ser i hvert fald frem til at se, om I synes, det også kunne være en fed serie på kanalen. Vi kører da meget, meget for stærkt. Jeg troede kun det her to kunne køre 120. Hold op. Nå. Det er fint nok. Vi lader den bare cruise på tredje gear. Vi kan også altid dreje på pinden der, men jeg bruger simpelthen ARD det hurtigere, når jeg skal køre toget her. Fordi så kan jeg holde af med, hvad der foregår ude med forruden, mens vi kan se her, at nu der kører vi over den her passage, og så kører vi over den her, det her, hvor at sporet ligesom kører hen over et andet spor på den måde, det hedder en flying junction, eller en flyvende kobling. Og det betyder, at togene de simpelthen kører ind over hinanden for at nå forskellige punkter, så de ikke er nødt til at bremse togtrafikken. Det er rigtig smart. Hvad er fartgrænsen egentlig her? Jeg tror, den er 120. Jeg skal ikke blive noget klogt. Så jeg kører bare 120. Nu kommer der sådan to signaler her, når vi kører. Hvordan kan de holde med signalerne? Nu bliver vi ført videre sammen med den her spor her. Så bliver vi ført over. Vi skal være ved Peter Stordal lige om lidt. Yes. Så har jeg været syg nu. Jeg har kastet op og havde feber og havde det rigtig skidt. Og så i en lang periode var jeg meget hæs bagefter. Der er stadig noget livestream-content fra min kanal, hvor jeg var meget hængs, hvor jeg sidder og ikke har det særlig godt. Men hvor jeg dog kæmper igennem og streamer alligevel. Og så sidenhen, så har jeg haft noget skole og noget, jeg har taget mig. Og nu har jeg så endelig haft tid til at sidde og lave videoer og sådan noget igen. Og det er jeg simpelthen taknemmelig for, at jeg kan. Det er dejligt. Så jeg kan komme tilbage her. I mellemtiden, så har Guja, en af mine rigtig gode venner, fået rigtig meget respons på YouTube, og han har fået rigtig. Han har vist fået over de 1000 subs, han har vist ved at nå de 2000 subs. Det er fantastisk at se ham stige i graderne på den måde. På et eller andet tidspunkt, så overstiger han mig, det er helt sikkert. Der er no doubt. Nu skal vi lige sætte farten ned her, for vi kan nå varmes. Det der, vi skal varmes. Yes. Vi kan høre lyden her. Jeg kan ikke så godt høre lyden. Det kan være, ikke bedre at høre lyden, end jeg kan. Det kan godt være, at vi lige helt når varmes her. Jeg sidder lige og fokuserer min tid på at sidde og snakke. Det er altså sjovt. Nå, okay. Ja, vi når det måske lige. Ja. Ja, okay, nej. Ikke alligevel. Okay. Lad os lige se her. Bare den ikke passerer helt. Vi kan bakke lidt. Det gør ikke noget. Vi bakker en lille bitte smule. Det er lidt... nu skal vi lige have den der på. Og så bakker vi lige lidt her. Sådan der. Lad os se her, hvor meget vi lige kan bakke. Så folk de altså kan stige ombord, fordi det er da lidt ærgerligt, at vi får de folk med. Det er godt nok ærgerligt. Vi kører lige 10 km i timen her, bakker en lille smule nu. Bliver vi dog lidt forsinket, men jeg skal altså lige holde øje med, hvordan vi kører, fordi at, jeg ved godt, hvor stationerne ligger. Det er bare, jeg sidder og snakker, og det der commentary der, det gør jo, at det er en lille bitte smule sværere at... nu skal vi se, hvad for en side er dørene i. Dørene er i den anden side, så vi gør sådan her. Det er den der side, vi skal åbne dørene ved. Yes, så kører vi. Og folk stiger der som bor og stiger af og sådan noget. Det er dejligt. Nå, men om ikke andet, så har jeg det bedre nu og er klar til noget mere content. Og jeg håber selvfølgelig, at jeg kan få gang med mit YouTube igen. Det kunne være fantastisk. Du skal ikke stå der, kammerat, for så bliver du kørt ned, når jeg kører. Det kan godt være, at du er for dum til at se det, men altså, det, du kan altså ikke stå der, vel? Nej. Flyt dig. Nå, så bliver du kørt ned. Det er heller ikke mit problem. Så, vi skal til... det er faktisk mit problem, men du ved, man skal altid fight under et gulvtæppe. Jeg kan ikke engang forsøge at udtale det her. Delitse und Spief. Jorden. Sauerkraut. Det der tysk, der, altså det... vi bakker! Stans. Jeg ved hvad. Jeg ved godt, det er min drøm i virkeligheden at blive lokofører, ikke? Men jeg må altså lige op mit A-game. Jeg var i Tivoli. Jeg var i Tivoli
Og jeg var i Tivoli her den anden dag. Jeg var i København og i Aarhus, og brugte lidt tid med det. Vi tog via Molslinjen og på den anden side af bagefter, så vi kom til Aarhus bagefter. Og det var dejligt. Og så var jeg i København, og så var der sådan en togudstilling inde i Tivoli, og det var man at se. Og der kunne man prøve at sætte sig ned i en rigtig togfører-simulator. Sådan en, med, altså, hvor man har et rigtigt, ligesom hvor man sidder i et S3-tog, hvor man har et rigtigt joystick ligesom for sådan et tog. Og hvad hedder det, og så skal man, og så fik jeg, og så ham, der sad der, han var togfører, og han, altså ikke lokofører, men togfører, og han kunne så forklare mig, hvad alle vejskilder, hvad alle skinneskiltene, de betød, og hvad signalerne betød, og hvad hedder det, og han gav mig nogle gode råd og sådan nogle ting til det der, så det var da, det var virkelig interessant, så hvis jeg får det der til at virke igen med vores, så hvis jeg får det til at virke med min mods igen, så kan vi komme ind og spille det. Det er fantastisk. Så ved jeg lidt mere om det, og kan forklare jer noget mere om det, hvis jeg kan huske alt, hvad der var, han sagde. Fordi at det er, når man er interessant, så skal man nok lytte efter. Men det var rigtig sjovt at sidde i sådan en rigtig stol, ligesom en styret tog med sådan en rigtig joystick og sådan noget, og køre tog. Det var vildt fedt, fordi det er min drøm at blive lokofører, og det skal nok ske en dag. Jeg skal bare lade være med at gøre det, jeg gjorde lige før ved den her station, så er det godt. Det er lidt ligesom et Arriva-tog, det her. Det, altså, kontrollen til det her tog her er næsten det samme. Der er nogle få ændringer fra Arrivas Lint 42 og Lint 41 tog, men de minder meget om hinanden, det vil jeg sige. Så regner det stadigvæk, eller kan vi skrue lidt ned for den der vinduesvæske her? Skru ned på 2. Yes. Bemærket. Det er en smuk rute, vi har fundet os her. Det ligner da ikke et S-tog, det her. Ud midt på Lars Tønskeds pløjemark. Vi kører altså S-tog. Ja. Åbenbart. Men så jeg håber selvfølgelig, at jeg håber selvfølgelig, at vi kan lave det her til en sabre med. Det er vildt fedt. Det er vildt hyggeligt, at vi kan lave med det. Jeg kan se, at de andre laver på det andet spor. De har noget rød lys, der kommer med. Vi bare kører. Ja. Andet spor. Drik en bajer. Ej, det skal jeg ikke gøre. Den er alkoholfri, den der. Det er 100 km i timen. Det kan godt være, at vi skal begynde at sætte farten en lille bitte smule op, eller hvad? Kom så. Kom så. Kør. Dejligt. Så vi har 1,8 km. Yes. Hold da. Prøv at se lige spor, vi kommer ind i her. Nu kommer vi ind mod Leipzig, tror jeg. Jeg tror ikke, vi kører igennem Leipzig på det her område af sporet. Jeg tror, vi kører igennem en anden del af området, vi kan prøve at se. Vi skal sørge for, at vi kan sætte os ned i fart, når det er, at stationen kommer. Fordi jeg plejer at stå i stationen og sætte den på brems, når vi når 500 meter over til stationen. Cirka. Det kan faktisk godt være, at jeg allerede skal begynde at bremse en lille smule. Så det kan vi ikke fra. Sådan en tog, det tager lang tid at bremse. Så det er godt nok lige at holde den på her. Sådan, vores perron er herovre. Det var bedre. Nu var jeg koncentreret om stationen og parat til at bremse i tide. Men jeg skal også bremse nu. Ellers så kører jeg over for far sådan en. Dejligt. Så! Lige på sporet. Det var godt. Så unlocker vi det også i den her side. Og nu har vi altså et faresignal her, og det står teknisk set til det andet spor, men siden det står i midten og er så højt, så kunne jeg kun foretænke mig, at det der det galt for begge spor. Det der signal derovre, det skulle gerne gælde for os. Hvis det er rigtigt, så er vi fri passage, men jeg vil lige prøve at tjekke request passing in danger. Og den siger ikke rigtig noget. Du siger, at du restricted speed. Alright. Vores
vores... det er lidt sjovt, fordi der er ikke nogen restricted speed lige her. Vi må køre 100 og 200 km i timen egentlig. Kør alt det... Det kan da ikke passe. Hvad må vi egentlig køre her? Nå. Lad os prøve og... Jeg ser, at nogle gange så bugger den. Så er det den ikke vel, så vi gør sådan igen. Så må vi køre igen. Og det kan se er, at vi kan også altid tjekke vores... gear herover, og herover der kan vi tjekke vores fart, hvis det er, at vi gider at kigge ned på det store spil. Nu er vi på vej til Stjøkjørum. Er der nogle tyskere, eller nogen, der er meget bedre til tysk end mig, der vil fortælle mig, hvad du selv er? Sitzgau. Det lyder afrikansk. Er det virkelig tysk? Skorter. No questions asked. Det er også rigtig sjovt, vi kan få at køre. Der er jo også, altså, man kan jo også i det her spil her, der kan man også køre med de andre tog frem og tilbage. Stille sig af og sætte sig med et andet tog tilbage, hvis det er det, man skal, eller noget sjovt. Nogle missioner kræver dig at tage et tog et andet sted hen, for at operere tog et andet sted gennem en. Det er faktisk meget sjovt. Det andet spor er faktisk en, ikke også. Okay, vi kører bare. Så 2,9 km. Det er sådan nogle rimelig store afstande, vi skal bekvemt os med lige herude. Så jeg er ikke sikker på, at jeg kan klassificere det her som et S-tog. Men det gør spillet, altså det gør tyskerne, der lige klassificerer det som et S-tog. Hvor fanden er det egentlig? Her. Ja, det er dejligt. Det er skønt. Jeg har absolut ingen idé, hvor vi er, men det er også det er måske også en positiv ting. Nu bliver lidt midt på løs, så nu skal jeg spørge mig. Altså omgivet marker og træer og skove og sådan noget, det er også hyggeligt, er det ikke det? Det var da dejligt. Nå, så må vi se, hvad det bliver til. Og så må jeg være koncentreret på den næste station, der kommer, så jeg ikke sidder og snakker med mig, for så kommer jeg selv. Nu sætter vi fart ned. Det der, man plejer at sætte ned til 6. Og så stille roligt, når vi nok ikke skal have sætte ned på 10. Vi skal i hvert fald ned på 80 km i timen, og så sætte den lidt ned. Og så køre derfra, og så køre stille og roligt ned på det, vi skal over på rommen over. Man skal ikke være bange for at overskyde det. Man skal ikke være bange for at underskyde det. Man skal mere være bange for at overskyde det. Så så vi kan faktisk, der hvor den er markeret, hvor vi kan stå, vi behøver ikke stå der, men vi kan stå der, der kan vi bare stille os i virkeligheden, og så bare åbne dørene i den rigtige side, sætte den neutralt. Yes. Og så er der altså nogen, der skal af. Ja, der er en enkelt mand, der skal af. Men det er det godt. Og her kan vi faktisk gå fra den ene ind til den anden. Det er faktisk en hyggelig lille... Det ligner en lille by, det her. Sådan en lille landsby. Sådan en lille hyggelig, ja, flække i midten af Tyskland. Sitzgau hedder den eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Sitzgau. Et eller andet. Klassisk DB-style banegård her. Med det røde og S-stenene og alt det der. Det er simpelthen dejligt. Nå, vi slås dørene. Stadig kvinde søster på. Hvad er klokken inden inden spillet? Den er 11 om morgenen, så det er jo sådan et, altså... Nu skal vi så køre 4,8 km til Rigvids, Leipzig. Så nu, det er først nu, vi rigtig kommer ind til Leipzig by. Og det er jo meget sent, må man sige. Leipzig er en kæmpe stor tysk by, på størrelse med... Ja, lige vil sige på størrelse med København, så jeg tjekkede nu, hvad du siger. Jeg ved ikke, hvor mange indbyggere der bor. Det er i hvert fald. Den kortmæssigt minder det lidt om Berlin. Det er en kæmpe stor by. Så det skulle ikke undre mig, hvis de ikke havde et S-tog.
det der under mig i virkeligheden er, at Berlin ikke er bedst. Berlin har en metro, og så har Berlin selvfølgelig deres regionaltog. Det er ikke noget S-tog. Hamburg har et S-tog. Leipzig har et S-tog. Ikke Berlin. I Danmark er det eneste by, der egentlig har et S-tog. Det går hen og bliver København. Og så alligevel ikke. Fordi at nu får Aarhus jo letbanen. Øj, hvor gad jeg godt at have en map i Trainsimulator, hvor man kan køre letbanen. Øj, det kunne være sjovt. Det laver jeg faktisk. Det er nogen, der skal lave. Hvis der er nogen, der sidder og ser med her, så enten en bane specifikt designet til den københavnske S-tog, eller letbanen fra Aarhus. Det vil vi gerne se. Det vil jeg rigtig gerne se. Sådan nogle lidt, du ved, noget der er lidt out there. Vi har mange gange set selve Danmark. Altså, vi har jo mange gange set, mig, der kører fra Gørding til Fredericia, eller fra København til Aarhus, eller sådan noget. Men vi mangler bare at se noget lidt mere intimt. Du ved, Rapid Transit, det er jo der navnet ligger i. Altså, S-tog, letbanen, metroen for helvede, Københavns metro, den er bare førerløs. Men altså, man kunne da godt lave et andet. Så, hvad hedder det, eller man kunne finde en fiktiv rute. Man kunne lade som om Aarhus havde en metro. Lave Aarhus' en non-existent metro. Nu kommer der en fartbegrænse til 160, der kunne jo vist ikke kunne være sådan. Så også om, er det gjort det om 3 km? Næsten 4 km. Så er det sgu lige meget, fordi vi skal faktisk... af en station herovre. Se om vi når det her. Vi skal være der klokken 3. Vi er faktisk et minut forsinket. Er det ikke bare vildt? Selv vi bliver et minut forsinket. Vi skal gå væk. Nu kører vi kun 60 ind på stationen herinde. Det vil man normalt gøre under normale omstændigheder, eller det vil jeg i hvert fald gøre, tryghedsmæssige årsager, men altså... Man har også en tidsplan at overholde fra banegården og sådan, ikke? Eller fra relativselskabet. Lige nu der kører vi simpelthen fordi. Sådan, altså standser vi her. Og standser lige her på kanten herover, hvor man må være. Nu åbner lige døren her, så den er neutral. Skal vi se, om der er nogen, der stiger ombord. Hende der, hun står og venter på os, men hun stiger altså ikke ombord. Okay, det er i orden. Hun står i hvert fald på vores side af banegården. Så om ikke andet, så er vi begyndt at nærme os Leipzig. Man kan se her husene og sådan noget. Man begynder at få nogle højhuse, og man begynder at få nogle forskellige ting. Man begynder at få nogle haller og sådan noget derovre. Det her spil her, ikke? Det er lavet i Unreal Engine. Er det ikke vildt at tænke på? Det er det. Det er det altså. Leipzig Messe. Så nu skal vi over til messecentret. Det kan vi godt køre. Stille og roligt. Så. Gør vi. Stille og roligt. Og så kører vi simpelthen over til messecentret. Og der er kun 5 km. Hold da. Yes, vi kører. Altså, man er ikke meget udsyn i det her tog. Altså, man har jo selvfølgelig forruden og sådan noget. Er der ikke så meget udsyn igen, er det? Og messecenteret, der må da virkelig være centrum. Hvis ikke det er centrum, så ved jeg ikke, hvad. Jeg har ikke lige kørt for stærkt herinde. Vi kører så stærkt vi vil, faktisk. Det er virkelig ingen grund til. Her om 1,4 km, hvis vi i hvert fald sætter op til 160. Eller sætter ned i hvert fald. Og her har vi så toget i dens fulde pragt. Kører igennem det her åbenbart skovfyldt område. Og vi har også ikke Leipzig derinde i periferien i virkeligheden. Vi kører sådan i udkanten af Leipzig, og vi følger ligesom kanten af byen rundt. Det synes jeg er det eneste, vi laver lige nu. Så overlever vi sådan noget til 160.
sætte ned til 120 her, og så hvad med, at vi lige sætter farten af med? Og man siger det. Så kommer vi til at køre super. Og det er også dejligt hyggeligt, at man lige får, får tiden til det. Jeg tror, det her det er en af mine yndlingsbaner i spillet indtil videre. Det er det helt 100. Det er den smukkeste bane at køre, og det er den lilleste bane at køre. Det er simpelthen så dejligt. Det er en så idyllisk skole. I skulle tro, det var der. Jeg fik et achievement. RT Top Talent. 44,2 km Top Talent. Har jeg virkelig kørt 44 km? Det er næsten herfra, altså herfra hvor jeg bor, til Kolding. Wow. Nu bliver vi selv til 160. Nu sker der rigtig meget, jeg må lige være opmærksom. Der er nogle spor og sådan noget, der bliver ført rundt. Og det er en vej, det er der ikke. Nej, det er nogle spor, der kører deroppe også. Wow, okay, det er simpelthen en flying junction, vi kører ind under nu. Og så kører vi herover, og nu skal vi sætte den ned i fart her. Nu skal vi lige slække lidt. Det er jo faktisk sat, det er faktisk her. Okay, nu bremser vi simpelthen herude. Hvorfor gør vi dog det? Jeg ved hvorfor vi bremser, det er fordi vi kommer til at, det er fordi vi kommer til at ændre farten for hurtigt. Nå, så må vi lige lade som om, at der er ingen grund bare til, at vi kommer lige til at bremse. Og vi er foran bagefter, og vi er foran bagefter med 3 minutter. Og så ser folk, så står folk derinde på perronen og ser os stå og bremse af 400 meter på perronen. Sådan lidt. Jeg stoppede ved tidligt. Undskyld. Så. Så bremser vi altså. Yes. Og nu kører vi. Og jeg er altså en lille bitte smule bagefter. Så åbner dørene her. Dejligt, der er simpelthen nogen skag. Ser ikke sådan ud. Hvor er vi lige? Det var messecenteret, vi var ved nu, ikke? Jo. Hvor ligger det? Jeg gad faktisk godt lige vide, hvor den messecenteret lå hen. Det ligger nok derinde ved parkeringspladsen. Jeg kan lige gå hen og kigge ud af den. Vi kan jo se messecenteret, så vi kigger lige her. Det ligger nok der. Et eller andet sted. Ej, det er for dumt det her. Prøv lige. Jeg har et job. Jeg er professionel. Okay, jeg er professionel. Så. Leipzig Nord. Det kan vi godt. Så vender vi lige til dørene er lukket. Det er de nu. Okay. Så forsigtigt, så kører vi fremad her. Nu skal vi se her. Nu har vi lidt sjov igen. Kom så. Nu mangler jeg spørge. Det er alting er, som du vil have det. Er dørene helt lukket? Ja, de er. Så får jeg strøm på. Der var nogle gange, vi lige tager ved. Så kører vi. Og vi får ham bagefter. Vi skal være der 11.11. Kan vi nå hende? Det er nu. Vi skal være der nu. Og der er 3 km, vi skal være der nu. Vi er rigtig langt bagefter, guys. Vi er bare længere end langt bagefter. Det er simpelthen så ærgerligt. Det der med at holde en tidsplan, det er ikke super god til. Så kan man godt tilgive DSB lidt, kan man ikke det? Sådan der, så kører vi i hvert fald lige op på nogle kilometer her. Så ser vi lige, der er en fartbremse på 120 der, om få nogle meter. Så har vi masser af skinner og sådan noget, der også skinner derop. Hold op, hvad laver alle de skinner? Det er helt åndssvagt. Hvad skal de skinner? Det undrer mig lidt, ikke? Der skal altid være så mange skinner i de her baner. Der skal altid være steder, hvor der er så mange skinner, at det er simpelthen forvirrer. Den advarer mod den, jeg synes, der skal være rød. Jeg skulle lige have mærket det. Ellers kører jeg, ved ikke. Jeg kan ikke rigtig se signalerne, fordi der er sådan et stort 120 km skilt foran. Nå, hvor er det dog bare irriterende. Okay.
lige om lidt, der når vi den, så det er fint nok. Jeg tror, den næste, den er, den er bare, ja, vi kører bare. Jeg ved ikke, det var bremse, hvis den var rød alligevel. Fordi jeg kan ikke se signalerne på lang afstand, på grund af de der skilte, hvor vi ligesom bliver sat ned i fart. Jeg prøver lige at sige, prøver lige at slække farten. Den her vej, sådan en. Wow. Okay. Vi bliver bare ført, men det gør vi jo bare. Vi kører bare på skinner. Så har vi signalet her, så der viser os den vej. Nu bliver vi simpelthen sendt ned til 80 derop. Vi prøver at sætte farten en smule ned. Jeg kan bare begynde at slække den en lille smule. Det gør jeg ikke. Vi kan ikke stoppe der, det skal vi da. Det når vi nok ikke. Ja, det når vi ikke, så bliver vi nødt til at bakke. Oh, jeg var opmærksom på alle signalerne og sådan noget, så jeg kender gruppen hernede. Nå. Ved hvad? Så synes jeg bare, at vi kan ikke springe over den. Vi kan simpelthen ikke springe over den, fordi så får vi en lille udspring. Så det bedste ved det hele er, at vi bare lige sætter den i reverse og giver den. Giver den tid til at lade op. Og så stille og roligt bare lige bakker ind på plads. Sådan der. Stille og roligt. Jeg prøver bare lige at få det bedste ud af det. Det er åbenbart nedgangen der. Den er voldsomt pæn. Så. Ja, det er lidt uprofessionelt det her, men det er bare lige, altså, for the sake of being legit, okay? Nå, så må vi hellere åbne de døre og sørge for, at, men det er jo helt åndssvagt. Nå, ja, sørg lige for, at den er sat til fremad, så vi ikke kommer til at få det op igen, når vi skal køre. Så sørg lige for, at den er op. Jeg skal prøve at tage et kig her. Jeg vil gerne lige, mens den lige tager passager på, jeg vil gerne lige tjekke. Den her, okay. Javel. Så det er sådan en, rampe hele vejen op. Jeg skulle bare lige se, hvad det var for noget, fordi jeg var lidt interesseret. Jeg fik en kejle med, jeg ved ikke, hvad det betyder, men okay. Og nu skal vi altså lige ombord af vores tog igen, det regner alt muligt. Nå. Lad os lige lukke døren. Så kører vi. Nu skal vi lige være opmærksom på, hvordan den her station er. Den er lige mellem 2,6 km. Og det er lige til KBF, så det er hovedbane gården. Det er TIF. Jeg ved ikke lige, hvad TIF det betyder. Ved tysk, det kan jeg høre, det er ikke helt smart, men vi er mange, mange minutter bagefter. Vi får bare nogle krydspring for en eller anden måde. Det er det dejligt. Så lad os bare køre dem ud af stille og roligt. I en lav fart, så vi kan nå det her. Ja, men det blev da lidt en stressende rute. For jeg kender nemlig ikke den her rute. Vi har ikke været hernede før. Jeg har kørt den anden rute på gangen. Det er den, der kører sådan nogenlunde igennem det hele. Men der kører vi på nogle andre stationer et andet sted. Der kører vi igennem tunnelen og ned og være metro og sådan noget. Men det her, det er lidt... Det er lidt noget andet, det her. Lad os se. Og til farten op til 80. Nu bliver vi så ført ind på det her spor. Det er, ja, det er hovedbanegrunden, det deroppe. Er den blind? Jeg tjekkede på et kort i virkeligheden, den er blind. Nej, vi bliver ført ned og være metro. Okay. Så vi bliver simpelthen ført ned om jorden og være... Ah, TIF selvfølgelig. Altså, de normale tog kører ovenpå, og så S-tog og sådan noget, de kører nedenunder. Det giver naturligvis stor energi. Og det gør det her lys altså ikke. Så gør det lige sådan her. Udmærket. Så kører vi ned under jorden her. Og det ser vist ud til, at vi kører lidt for stærkt nu, fordi at...
skal sætte fart en lille smule. Det er fordi, at den er kørt ned ad bakken, så den er tør ved at... Det er ikke vores station i dag, så vi skal bare bremse. Yes, sådan der. Her der har vi jo simpelthen... Jeg stod her nu, prøver jeg lige at køre igennem her. Yes. Here we go, here we go. Okay. Det er, hvis vi skal ind og være, vi skal ind og være metron. Det er dejligt. Det er. Så. Så åbner vi her og ser, om der er nogen, der skal med. Der er sikkert nogen, der skal med. Der er masser, der står og venter i hvert fald. Det ser ikke ud til, at der er ret mange, der skal med lige præcis vores tog. Det er faktisk lidt ærgerligt. Nå, nå. Sådan er det. Men nu må vi lige køre igennem her og tage den stive arm, så se, hvor vi... Jeg kan faktisk lige tjekke min jobliste her, så vi kan se, hvor... Det er min route map, det her. Men jeg vil gerne lige se... Jo, der kan jeg se. Nå, det var min job indtil nu. Nå, Leipzig Mark skal vi over og stanse ved nu. Og det er også en underground station, så vi kører bare på nogen, der skal med. Den kører også, derfor vi kun må køre 80 km i timen, det er fordi vi kører nede i metroen. Det der kalder metroen, fordi den kører ligesom metroen, og det kommer man altså se, når vi kører ind i røret herovre. Ja, se. Total metro det her. Hvis nogen af der kommer fra København og tager metroen hver dag, og sådan noget, så vil vi ikke køre. Yes. Stille og roligt kører vi over til den næste. Det er faktisk fedt, at vi kommer herovre. Og stærk sådan noget, det er hvad man kalder rapid transit. Det er det gået hen og blevet nu. Sådan der, perfekt stop. Perfekt. Jeg er tilfreds. Det var dejligt. Lad os se, om nogen skal med. Det er godt nok lidt en kedelig station det her, må jeg sige, men sådan er det meget med Tyskland. De kan godt lide det simple. Det har jeg bare intet imod, men jeg synes bare, man kunne da godt have puttet lidt en plakat op eller sådan noget her. Kunne man ikke det? Nå. Hvis jeg husker rigtigt, så den næste, det er banegården igen, eller hvad? Ej, kan man huske det? Det er Leipzig Wilhelmlautstadtplatz. Så det er en plads eller noget. Jamen så langt så godt. Lad den lede op lidt. Gør det igen. Der går. Godt se det nede, men nogle gange så har den med at hænge sig. Så. Så kører vi igennem her. Og det er om 600 meter, så vi skal bare lige igennem røret lidt, og så... Det er dejligt, det er lidt tørre. Så. Jeg tror, det kører en lille bitte smule opad. Det skal jeg ikke kunne sige. Vi i hvert fald lader i hvert fald i tyngdekraften sænke vores fart en lille smule. Så kører vi ellers ind her og standser. Her. Det er godt nok, altså det er jo godt nok ikke en station, der er så langt væk, må jeg sige. Yes. Og vi åbner igen og lader folk komme ombord. Og så kører vi ellers bare videre og Og vi har vist ikke så mange stationer igen. Det er det gode ved det. Vi skal prøve at se. Vi skal... lige nu er klokken 11.24, og vi er massivt forsinket. Men jeg tror, vi har kørt de her rapidly. Så det er dejligt. Jeg tror ikke, der er så meget digedar over det. Boom. Locked off. Og vi skal være, altså, der står her, at ifølge
Jeg ved, at ifølge vores plan, så skal vi være ved den næste station kl. 11.20. Kl. allerede 11.22. Så vi er i hvert fald 2 minutter forsinket på den ene eller anden måde. Og det må vi jo desværre lige indfinde os i. Yes. Der er vist lidt længere til den anden station, ja, det er måske meget rart. Vi kører også ind under Leipzig nu. Og så kommer vi ud igen på den anden side. Jeg ved ikke lige, hvornår det var, vi skulle komme ud. Der, vi skal parkere eller holde over. Herovre. Se, der er det, der er gjort noget ud af det. Prøv at se det der bar, der. De der stolper. Dem kan jeg godt lide. Se, der er nogle derovre også. Det vil jeg lige vide at kigge på, mens vi præciserer på. Ej, hvor er det pænt. Jeg kan se, at nogen der skal ombord og sådan noget. Ja, se, det kan jeg bedre lide, det her. Kan man gå herop? Nej. Okay, det er så rulletrappen, og så går man ned her. Okay. Yes, yes. Og så er der selvfølgelig lidt sæde og sådan noget. Det kunne være meget nice, hvis de lavede det sådan, at man kunne sidde på banegården og sådan noget. De der, ikke? De er så seriøst ubehagelige. Jeg har prøvet at sidde på dem på tyske banegård og sådan noget. De er voldsomt ubehagelige at sidde på. Men måske det er i virkeligheden derfor, de er der. Det skal ikke være behagelige at sidde på. Jo, det skal være 11.22 ved Leipzig, jamen det er. Det er en ny station, jeg ikke har været ved før nu. Vi kommer lidt over i noget territorie, jeg ikke rigtig har været ved før. Så jeg ved ikke, om det her det er en undergrund eller en overground. Hvad hedder det, jeg mener, hvor du kommer til? Jeg tror, vi kører op. Ja, vi kører op. Vi skal have lidt far på for at nå det her, fordi nu kommer vi jo op ad en rampe. Så det er måske meget smart, at vi har haft vindues, så vi skal være tændt hele tiden bare fri. Der er nede af jorden og sådan noget. Ja, ja. Så herovre, der kommer vi ved en station, der hedder Leipzig MDR. Den er her, så kan vi lige så godt lige stoppe ind nede. Faktisk, så nu kører vi 50. Det er måske lige til den langsomme side, når der stationen er helt derovre, så vi kører lige til. Så. Sådan der, så har vi en station her. Den er ny, den her. Den har ikke været før. Og der er rigtig mange, der skal med toget her. Jeg tror, de skal med os. Jeg tror faktisk, det er vores tog, de skal med der. Lad os se, hvor mange der stemmer bor. Er nogen, der stemmer bor? Der er ingen, der stemmer bor. Der står 50 mennesker og klor og sådan noget, men der er ikke nogen, der stemmer bor, men der er mange, der sådan står af. Lidt sker der. Okay, nu kommer de. Nu kommer de, tror jeg. Jeg ser, nu kommer der rigtig mange, der skal ombord. Hold op. Alle de der mennesker. Så. Det var fint. Så fortsætter vi bare ud på ruten. Og jeg ved faktisk ikke, hvor mange stationer der er igen. Det kan jeg ikke se på stedet. Ja, det kan jeg sikkert. Jeg ved ikke, hvor. Nå, den næste station, det er vores station. Leipzig Konnewitz. Så skal den lige bobble. Sådan der. Hvad hedder det? Så der er 2,1 km til Leipzig Konnewitz, som er vores endestation. Og så tror jeg, der er en anden lokofører, der overtager. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om vi skal parkere toget et eller andet sted, eller om vi bare skal stoppe der, så det er det. Vi er i hvert fald, vi har indhentet noget tid, men ikke helt. Stadig et par minutter bagefter. Stille og roligt.
Det bokker igen, det der, kan du se? Så er der en bop, der kører. Det gider jeg ikke. Så. Yes. Og nu kommer vi til en... nu kommer vi til en gul. Det betyder, at næste er en rød. Så det, jeg tænker, det er... Eller der kommer en fartgrænse, men den har vi ligesom passeret. Så jeg tror, det næste er en rød. Så jeg gør lige klar til det næste. Kan det være en rød? Sådan der. Jeg vil lige fokusere på stans her, så vi ikke taber det hele her til sidst, fordi jeg sidder og snakker. Hvor er vores banegård egentlig? Den er der, der har vi den gule igen. Ja, der er meget uge her. Nu går jeg på det, tror jeg. Der er meget chance for, at vi... Ja, den er rød, den er over, kan jeg se. It's red. Sådan der, og så parkerer vi bare toget her. Dejligt. Og så er det sidste, vi skal gøre, det er lige, at vi skal sørge for, at vi kan passagere ombord. Du må lige fortælle dem, om den lærer os til at parkere toget et eller andet sted, eller hvad den lærer os til. Så må vi lige gøre det. Så, vi kan måske lige slukke vores vinduesøsker, mens... Den er vi ikke god for lige nu, men så... jeg synes, jeg slukkede for den. Tak for det. Så, så må, hvad hedder det, så må den næste lokofører, så kommer ind lige over til. Hvad så? Det er sådan bare, okay, så skal jeg bare ud. Jeg skal bare lade motoren køre og sådan noget, jeg er færdig her. Og så skal jeg... så skal jeg forlade 40 meter fra, så skal jeg bare gå. Og så er jeg vundet. Okay, objective complete. Og der var grund til at få ekstra på alle dem her, det er simpelthen fordi, at jeg var for sent. Simpelthen. Men det gode er, at jeg får stadig point for dem. Jeg var bare et par minutter for sent, og så får man altså kryds. Det er ærgerligt. Den første, den gennemførte jeg til punkt og prikke uden problemer. Ved jeg hele vejen igennem. Men lige snart, jeg skal sidde og snakke, så det er det live commentary der, ikke? Nå, men det er jo simpelthen lidt Trainsome World, og vi kørte i det helt nye Rapid Transit, som faktisk er okay. Spillet her kan skaffes på Steam, hvis det er, I har lyst til at prøve det selv. Og ellers så håber jeg selvfølgelig, at I nød videoen, og like, comment og subscribe, så ses vi selvfølgelig alle sammen næste gang. Tusind tak, fordi I smed på den her video. Ups. Og så håber jeg, at I har alle sammen en fornøjelig dag. Hej hej.